Det virker som det helt store show. Ja. Det er også en rimelig vigtig turnering. Kommer du i dag? Hey. Er du okay? Ja, jeg er bare nervøs. Hvad er det, du har i nakken? Thank you.
Du skal hjem. Jeg skal ikke hjem. Hvad så? Det går ikke mere. Det. Ja. Du har det ikke godt. Det er der ikke nogen af os, der har. Stop det der for fanden!